Kriminalromanen Øjesten røg direkte ind på førstepladsen på bestsellerlisterne, da den udkom i januar måned i år. Romanen er den første i en serie om politiassistent Lars Winkler, og forfatteren Jakob Melander fortæller her om, hvordan han har skabt sin hovedperson. Min hovedperson hedder Lars Winkler. Han er politimand, eller politiassistent hedder det jo nu, efter politireformen i København, inde på Politigården. Han er midt i 40'erne og fraskilt. Han bor ved Nørrebro station ved Højbanen. Og så skulle han have et navn, som var rimelig kort at skrive, for jeg vidste, at jeg skulle skrive det mange gange. Og jeg vidste også, at han havde en amerikansk far. Så det skulle være et skandinavisk navn, men også noget, man kunne sige på engelsk, og som en amerikaner ville acceptere. Ikke? Og så tænkte jeg, Lars, det var jo meget fedt. Så det kommer han til at hedde, Lars. Og han har jo nogle sociale inkompetencer, eller har det måske lidt svært i store sociale grupper. Så Winkler var meget sådan passende, tænker jeg. Og faktisk fandt jeg navnet på, jeg gik en tur på Assistens Kirkegård, og fandt det på en gravsten, og tænkte, det er da sådan, det skal være. Lars er gammel punker, det er jeg jo selv. Han er lige et par år yngre end mig. Og det er han, fordi det er jo noget, jeg kender til. Men det er jo også noget, der giver, det er noget, der er langt fra det at være politibetjent. Så det gav et dejligt spænd. Og gjorde ham jo også på nogle måder problematisk i forhold til kollegerne. Ikke? Ja, nogle af kollegerne. Altså, der er nogle forfattere, som er enormt glade for at researche totalt minutiøst, og så det gør dem sikre, og så ved de præcis, hvad de skal gøre. Ikke? Og stor respekt for det. Man skal gøre det, der virker for en. Ikke? Jeg har det bare anderledes. Jeg bruger meget min fantasi og mit eget univers, hvad jeg har inde i hovedet, og altså sådan mere en fornemmelse af, hvordan han er, end egentlig sådan. Der er nogen, der faktisk har kartotekskort med personerne, ikke? Og sådan, så taler han sådan, og så bruger han meget det ord og sådan noget. Og det gør jeg ikke rigtigt. Jeg har valgt at lave Lars, både fordi det er nemt for mig, men også fordi jeg synes, det giver mening, at nogle af elementerne er mig. Jeg har taget for mig selv, men der er også nogle elementer, som slet ikke minder om mig. Det gør det muligt for mig at blive meget mere ærlig omkring nogle ting, fordi jeg kan ligesom noget, jeg kan gemme mig bagved. Ikke? Jeg kan sige, men det er ikke mig. Det er lige nok den der træk der. Ikke? For eksempel så ryger jeg mange cigaretter. Det gør jeg ikke. Jeg ryger ikke. Så det var faktisk og det var ikke noget, jeg tænkte over, men det viste sig at være sådan. Ikke? At mens jeg skrev, så opdagede jeg, at det gav altså en frihed, som var ret givtig og kreativ. Gjorde, at jeg kunne være mere ærlig om nogle ting.